et underhop på 30 sekunder. Forklaring led til åbenbaring. Kommunikation, så det bliver lettere at tale med nu. Din vision er vor mission. Vi er 1, 2, 3 metrofyrer. Du får 4, 5, 6 sæde på sædyrer. Og et 7, 8 symfoni af ord, der tæller. Empati, når det gælder. Empati, når det gælder. Empati. Kreatør, du spørger, vi svarer og hører. Tankespind med Christian Jens og Finn. Strategi, binær underholdning i det fri. IT, glamour og digital kultur. Yeah, yeah. Vi er 1, 2, 3 metrofyrer. Du får 4, 5, 6 sæde på sædyrer. Og en 7, 8 symfoni af ord, der tæller. Empati, når det gælder.